Og velkommen til endnu en video på denne kanal. Og i dag så skal vi simpelthen spille Fortress. Og vi starter ud her med så starter vi ud her med en What? Så det bliver bare sjovt. Vi skal lige prøve at spille her. Okay. Men det går det bare sikkert alligevel. Så har jeg en taktik. Vi skal gå sådan bare straight i midten. Hvis der ikke lige var det der big poops. Eller er det bare. Hvis ikke det var det der big poops. Så ja, så vil jeg have kommet af i stået. Sådan er den der dims Og faktisk så vil jeg også gerne lige fortælle noget. Faktisk før der spillede jeg et game Fall Guys. Og der var inde i en Fall Mountain. Og så kan jeg også lige se hvor mange der kunne lige være deroppe. Så var jeg inde i en Fall Mountain, ikke? Og jeg havde et kæmpe underskud. Og så altså, jeg var sådan bagerst på mappet, og alle de andre, de var bare foran. Og alle dem, som prøvede at grabbe crownen, de grabbede ikke crownen. Og så da jeg kom, grab. Win. Så, ja. Det var et lidt vildt moment. Det ville jeg i hvert fald sige. Så ja, det var egentlig det, der skete. Hvad bliver den næste? Kom nu ind, gå ind! Nej, hårdt. Okay, jeg skal i hvert fald bare ikke være på gul team. Ikke på gul. Guys, det ser ud som om vi er på gul. Eller blå. Kom nu. Fordi der var også en derovre med en narhat. Vi har 0. Ej, nu skulle jeg hellere have sagt, gid jeg var på gul. Okay. Nej. Okay, rød, det ser rimelig meget ud til at qualify. Nej! Nej! Okay, jeg er lidt forvirret. Tre bolde. Tre bolde. Kom så, kom nu! Nej! Okay, jeg har stadigvæk tre bolde. Tre bolde. Farvel, rød. Okay. Ja, det gør det godt. Vi lå på sidste pladsen så meget lå på sidste pladsen. Så har jeg sådan en her chokoladekugle her. Den er faktisk grøn. Se, den er grøn. Se! Og faktisk så har jeg også lavet en second kanal, hvor jeg uploader Geometry Dash. Hoops Legends. Bare så I ved det. Ja, bare så I ved det. Okay, hvor er den første gulder? Hvor er den?
Der var ikke nogen, der røg igennem. Jeg så... Er vi enige om, at der ikke var nogen, der røg igennem? Okay, så ryger folk. Det var godt nok et moment, jeg fik lige før. Shit. Nå, så bliver det næste game. Hvilket game bliver det? Kom nu. Rock'n'roll. Okay, rock'n'roll. Faktisk de første tre gange, jeg spillede det her, så blev jeg, hvis jeg nok gætte det, eliminated. Og ja, så er der 33% chance for at blive elimineret. Den her. Så kan man se 33,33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 % chance for at blive elimineret. Øj, kunne måske lige... Okay, jo. Prøv at det ser ud til at banke lidt. Vi får en rød. Gud, det er lykketime den her gang. I hvert fald i det her game her. Kom nu, vi skal have den med. Ja, kom. Nej. Vi skal hjælpe med at stoppe dem. Nej. Det kommer ikke til at ske. Nej. Okay, det blev en big fans. Okay. Kom bare til sin af. Rigtig perfekt time. Jeg skal egentlig bare røre gulvene for at... Ja, kom da hen. Nej. Oj. Nej. Så fik jeg lidt boost. Og jeg fandt navn. Okay, man skal egentlig bare røre platformene for at sådan... Wow, jeg laggede lige der. Shit. Okay, jeg sagde lige, at der manglede diskplads til at optage, så ja... Ja, vi ved. Den afbrød optagelsen, mens jeg var i gang med at sige noget, og nu kan jeg ikke huske, hvad det var, jeg var i gang med at sige. Nå, lige meget. Faktisk føler jeg, at min tunge den sådan bløder. Altså, den er også lidt rødere end normalt. Okay, 39 kort er frem. Jeg skulle lige slette nogle optagelser for at kunne lave videre på den her video. Så er den her video, den bliver jo også redigeret. Men det bliver nok ikke i aften. Jeg er så glad i dag. Så jeg er så sur i dag.
Okay, så gal er jeg nok. Oj. De der vægge der, de redder liv. De redder liv, det har jeg selv lige regnet. Okay, nu gør jeg det. Okay, ja, der kom en væg der. Oh my god. Det var faktisk ret hurtigt. Let's go fast. Okay, halvdelen er jo ude af billedet. Sådan der. Så kan jeg bare lige gøre sådan noget. Nå, jeg har jo ude af billedet. Okay. Altså, så har jeg sådan lidt ondt i mine ribben, så ja. Okay, kan jeg finde mig? Ja, jeg har fundet mig. Jeg spawner perfekt sted til at lave den. Ja, så skal vi her. Nej. Okay, jeg hang godt nok der lille langt. Farvel. No. Hang der, han fandme ikke. Hvad det betyder, grab. I mad. Jeg kan jo bare gøre sådan der. Okay, så jeg fik en DoorDash. Eller vi, jeg. Et eller andet. Ja. Godt. Okay, starter jeg forrest? Nej. I don't start forrest. But I started next board.
mig i hvert fald bedre end det gule. Okay, big fans. Big fans, okay. Nej.
jeg røg faktisk igennem den først. Det er nok bare på grund af den af. Tak fordi I sagde med på den her video. Jeg håber virkelig, at I nåede videoen. Og hvis jo, så du skal like og subscribe, hvis du kan og vil det. Og så er der ikke andet at sige, at vi ses til næste video. Hej hej.